Er der egentlig forskel på teleselskaber? Ja, jeg har et mobilabonnement med masser af taletid. Det har jeg også. Og masser af data. Det har jeg også. Og fri sms og mms. Det har jeg også. Og tre datadeling. Datadeling? Ja, så kan jeg bruge dataen fra mit mobilabonnement på min iPad og bærbare, uden at det koster ekstra. Okay, men jeg har fri sms. Ja, det har du sagt. Hos tre får du mere for pengene. Med tre datadeling betaler du kun for et abonnement til din smartphone, bærbar og iPad. Tre. Et netværk til forskel.